Velkommen til en lille introvideo her hos Vigiello. Jeg vil gerne fortælle dig om et nyt produkt, der hedder Spike by Ike. Det er et laser-afstandsmålesystem, som gør det muligt ud fra et fotografi, du tager, enten med din telefon eller din tablet, og så bagefter få nogle rimelig præcise mål på det område, som du måske skal give et tilbud på. Det kan være et skilt, en facade, en gavl, et køretøj, du skal måske lave en indpakning, eller du skal sætte skilt op, eller solfilm eller andre ting. Det fungerer på den måde, at Spike-enheden, laser-afstandsmåleren, monterer du bag på din telefon eller bag på din tablet, og kombineret med en app, hvor du har forskellige værktøjer, der er meget nemme at bruge, eller en løsning, hvor du kan sidde hjemme på din computer på værkstedet, jamen så kan du let lave en tegning med rimelig præcise mål. Du ved selv, hvor store arealer og hvor store afstand der er tale om, så du kan lave et tilbud, der er rimelig præcist, uden du har stået ude i blæsevejr i lang tid og målt. Du har heller ikke været nødt til at stå på stiger eller have en kran eller lift eller andre ting op for at lave de nødvendige mål. Vi vil i en anden video fortælle lidt mere om, hvordan du bruger selve systemet, men Spike by Ike kommer hurtigt til at tjene til hjem for dig, der har brug for indimellem at lave nogle mål. Velkommen hos Vigiello.